Hi, willkommen. Ich hätte das Gefühl nur Hide and Seek. Ja. So join, so join. So join. Okay, der Würfel. Ja. Oh, hier von Leg Spikes. Ja. Ich hätte das Gefühl nur. Ja, wir skal spille noget hide and seek, som sagt. Yes. Og jeg har besluttet mig for, at og det gælder for mandag. Mandag, så vil der komme altså fra mandag til torsdag, så vil der komme en video hver dag. Tirsdag og torsdag, der måske kommer der en video. Måske. Om der skal til håndbold. Måske. Men højst sandsynligt, så kommer der. Der er en større chance for, at der kommer ind, end der ikke kommer ind. Og lørdag. Nej, fredag. Lørdag, søndag. Måske fredag, der vil komme to videoer ud. Og lørdag, søndag, der skal komme to videoer ud. Ja. Og I kan lige se skemaet, og det kommer her. Ja, det er det skema. Ja. Det er det skema, det er resten af ugen, eller bare i det hele taget. Ja. Og som sagt, måske tirsdag og torsdag, så kommer der en video ud. Højst sandsynligt kommer der en video ud. Men måske ikke, hvis jeg har rigtig travlt eller noget. Ja, I kan lige se det igen, når det kommer her. Ja, det var det. Men nu skal vi spille Hide and Seek. Ja, jeg har snydt lidt i videoen, så ja. Eller ikke snydt, men ja. Jeg sagde, vi skal spille, og så pause jeg den, så da vi begyndte, så jeg hide and seek. Hvad er jeg egentlig? Wait. Okay, jeg er en redstone block om bare. Der skal vi være. Hvor vi skal være. Okay. Sådan der. Nu står vi bare her og venter. Men jeg får svært, skal jeg nok prøve at gå ud og dræbe. Ja. Okay, nu lægger jeg. Yes, mark you. Kom nu med et svær, for jeg har lyst til at gå og dræbe. Ja, i morgen, der vil der komme en blok, hvor jeg hopper på trampolin. Og nu har jeg fået et svær. Jo, du er en fucking cheater. Pokkers! Jeg vil lige være dræb. Nå, men vi kommer nok kun til at spille en runde, desværre. Og jeg kommer ud nu. Nu. Nu, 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 yes, nå. Okay, jeg lægger. Jeg kan huske, jeg ser videoen, hvor Brian han gemmer sig her. Ligesom der. Så du er her. Så gemmer han sig der. Det er faktisk meget sjovt. Og vi lader YouTube tilbage. Og vi kan sikkert ikke komme her. Jo, det kunne vi faktisk godt. Jeg pauser den bare lige på grund af, at
Wow, fik et chok. Nå, det jeg pauser bare lige på, når jeg lægger helt vildt. Det gør jeg stadigvæk. Det var bare... Ja. Det gør bare, okay? Når jeg skal dø... Nå. Når jeg skal dø... Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Du en cheater. Sådan der. Jeg ved aldrig. Du en cheater, du en cheater, du en cheater, du en cheater. Jeg havde synes den lyd. Okay. Den er... Okay. Oh my god. Sådan der. Og hvis jeg er i tvivl om, hvem I kan dræbe, så højreklik. Altså for eksempel hvis en beacon. Højreklik. Eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Ja. La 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 la. Nå. Ba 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 ba. Nå. Åh, jeg går nok snottet. Jeg håber, I godt, I kan høre det. Og hvis I kan, ikke. Nå. Ja, tak fordi I gad at se med. Og det skal med der. Jeg håber, jeg overholder det, og I får nogle flere subscribers for det. Fordi jeg ikke været så meget mere aktiv. Så vi ses YouTube. Hej hej. Yes. When I close my eyes, I see you. When I memorize, I need you. I forget you, I try to. You might not feel that way, but I do. So fuck bad memories, I reject them. Get more and more though, it seems like you collect them. I don't wanna fuck it and blow an opportunity. What you do to me all feels so new to me. Who he's you, that amazing new guy. Neglect me once or twice and I'll still try to get my complete satisfaction. Find all the pieces of my heart.